Kære studerende, jeg hedder Christian Munksgaard, og jeg har sammen med min gamle studiekammerat fra SDU, Esben Grundet Hansen, startet en virksomhed, som vi har valgt at kalde Bevægeriet. Vi har en hjemmeside, som hedder bevægeriet.dk, og der kan man gå ind og se lidt mere om, hvad det er, vi egentlig laver. Men her sådan helt kort, så vil jeg godt tænke mig at fortælle lidt om det også. Det vi tilbyder, det er egentlig, at vi hjælper folkeskoler med at implementere noget af folkeskolereformen. Det er sådan, at her fra i det her skoleår, der er alle skoleelever, der skal de faktisk bevæge sig 45 minutter om dagen. Blandt andet, der er andre ting i den nye folkeskolereform selvfølgelig. Det vil vi rigtig gerne hjælpe skolerne med at implementere, så derfor så holder vi kursusforløb for folkeskoler. Lige nu er vi involveret i et forløb oppe i IKAST i Midtjylland. Og til det, der kunne vi godt bruge nogle forskellige værktøjer. Vi kommer selvfølgelig og holder kurser og arbejder med de her lærere og laver øvelser og den slags. Men vi kan også godt tænke os at bruge en app. Og det her, I kommer ind i billedet. Og det er der, jeg er rigtig glad for, at jeg må sende den her video til jer. Og håbe på, at jeg måske kunne inspirere jer til at tage fat i noget af det. Det handler selvfølgelig om bevægelse, og det handler om leg, og det handler også om læring. Så det vi godt kunne tænke os i tilgift til vores kurser og vores undervisning, det er bare, at vi kunne have en app, der kunne følge det her op. Den her applikation, den skulle gerne kunne få elever og lærere til at bevæge sig, rigtig gerne med forskellige formål. Det kunne være et sundhedsformål, man skulle bevæge sig meget, eller man skulle bevæge sig på nogle mærkelige, udfordrende måder. Det kunne også være, at man havde læring for øje, altså for eksempel rent fagligt didaktik eller matematik. Hvordan kunne man egentlig lave en øvelse eller en opgave, hvor man kunne lære noget matematik fagligt, samtidig med, at man faktisk bevæger sig. Så vores tanker om sådan en app her, det kunne være, at hvis man forestiller sig, at man har, nu kan vi tage udgangspunkt i IKAST Vestre Skole, hvor vi arbejder nu. Lad os sige, at den ser ud ligesom det, jeg tegner nu. Der er simpelthen et hus, og det symboliserer skolen. Og så er der et område rundt om skolen også. Det kunne se sådan der ud. Det område, der er en hel masse forskellige gode muligheder for at bevæge sig, kan man sige. Det kan være, at der herovre ved siden af huset er en bakke. Den kunne se sådan der ud. Det kan være, at der er en skov i nærheden. Det kan være, at der er mange forskellige ting. Alle sammen nogle rum, som giver nogle muligheder for bevægelse. Og det kunne vi godt tænke os at udnytte. Så vores tanker om det her med den her app, det kunne være, at den har nogle forskellige funktioner. Vi tænker hovedsageligt på 2 funktioner. Den første funktion, vi tænker på, det er, at man skal kunne som lærer simpelthen lægge opgaver ud på skolens grund, kan man sige. Det vil sige, altså lægge opgaver ud. Det kunne være en af den her apps, funktioner. Så når man sidder og forbereder sig hjemme på skolen til undervisningen, jamen så ved man, at på et tidspunkt, der skal vi have en brain break, eller en aktivitetspause, hvad man nu kalder det. Og så kan de her elever simpelthen gå ind på den app, og så ved de, okay, hvis min gruppe skal løse en opgave, så skal vi faktisk bevæge os hen forskellige steder på skolens område. Og derfor så får man bevæget sig lidt, og man får udnyttet de rum og de muligheder, der er rundt omkring på skolen. Det var den ene mulighed. Den anden, vi tænker, kunne være rigtig interessant. Det er, at man som elev, eller som lærer, eller som almindelig person egentlig, kunne få lov til at stille sig et sted på skolens grund, eller i byen sådan set. Og så se, her er faktisk en leg, her har vi udviklet en aktivitet, som kunne være rigtig, rigtig sjov, også for andre. Eller for os selv at komme tilbage til. Den er betinget af, at der for eksempel er den her bakke, som jeg har tegnet her. Hvis ikke så er sådan en bakke, så kan man ikke lave aktiviteten. Så det, der kunne være en interessant funktion, det var, at man, når man så har den her app, og man bevæger sig hen til bakken her, jamen så sådan rent GPS-teknologisk, så popper der noget op i appen, som siger, her er faktisk udviklet en leg af nogen. Og så kan man se den video, som vedkommende, der har lavet legen, har uploadet, eller den beskrivelse, man nu har lavet. Det vil sige, at funktion nummer 2,
Det er sådan en mere en brugertilgang til, at man kan uploade lege. Så det vi rigtig godt kunne tænke os, og den udfordring vi godt kunne tænke os at give jer, vi håber nogle af jer vil hoppe på den, det er faktisk at komme med et bud på, hvordan kan sådan en app her se ud. En bevægeriet-app. Som vi har tænkt, så kunne de her 2 funktionaliteter, de kunne være rigtig interessante. Men vi vil også gerne opfordre jer til at tænke ud af boksen, hvis I påtager sådan en opgave her. Og tænke, det kunne være andre ting, der kunne være interessante. Og udover at kigge på vores hjemmeside, så er I selvfølgelig også meget velkommen til at tage fat i os og høre mere om det her. Hvis sådan en lille video på en 6-7 minutter her kan måske være lidt begrænsende. I har vores hjemmeside deroppe, og så vil jeg skrive min e-mailadresse, for den kan I også få fat i os på. Der står christianmunksgaard@gmail.com. Nå, jeg håber, at noget af det her det har vakt jeres interesse, og at vi hører fra jer. Jakob har selvfølgelig også vores kontaktoplysninger. Så I er meget velkommen til at gå ind og kigge på vores hjemmeside, og meget velkommen til at skrive til os. Tak for det.